alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave bottleflip, og vi har min ven Sebastian med. Han er så sygt bottleflip. Nej, Luke. Hvor er det skøb? Skøb. Nej, Lukas. Stop nu. Du kommer så ikke højt. Nej, det er jo dig, der bliver dårlig. Ui, Luke. Jeg havde ret, jeg var sindssyg. Skal jeg lige gå ned på hovedet? Skal du kan? Ej. Fuck, det var tæt på. Fuck you, man! Jeg får en over. Yeah. Jeg får en arm, fordi du rører den. Nej, jeg var så tæt på. What? Jeg var så tæt på. Du ved, Jeg skal tage et flaske med i morgen. Hvad? Nå, nej. Vi er på skole i morgen. Har du ikke en flaske? Nej! Den var opstå. Den var opstå. Ja, og så finder nu. Ja, så jeg lavede dem. Sådan en. Sådan en lavede jeg. To gange i streg. To gange i streg skal Skal jeg have siden af foran kameraet? Ja. Nej, jeg skulle lige i kameraet. Nu gør jeg lige foran kameraet. John Cena! Kan man se det der? John Cena! Kan man se den der? Vi har allerede filmet i 2 minutter. Nej. Jo, vi har. Fuck det. Det var ikke ret. Ej. Nu for helvede. Kamera. Ej, prøv lige at se det her. Kan du se det her? What the fuck? Det var kraftigt med op. Luke. Fuck you, man. Ej. Ingen af jer kan finde mig. Fuck you, man. Ingen af jer kan se mig. Du er mega god. Hold kæft. Ved du hvad? Jeg har gjort sådan der. Hvad fuck siger du så? Den Det var 2 gange streg. Luke, prøv lige. Gør lige sådan der, så man kan se over i hjørnet. Prøv lige holde den over i hjørnet. Kan du se det? Du holder, så man ikke kan se det. Der er bare helt mørkt. Nå, så der. Og så. Der. Ja, men så går vi videre til herhen. Ja, fuck. Flyt dig, du plejer sindssygt. Nej! Fuck dig. Nå! Du vil ikke se den, hvis den lander foran kamera. Allerede. Har vi allerede filmet 4 minutter? What the fuck? Tiden går hurtigt. Ja. Og lige præcis så filmer vi faktisk indtil hans kamera det er. Man kan se deroppe. Der, Luke. Au! Det kan kun få fundet i røven. Det er fuldstændig. Det går bare, det er en flæk. Og det putter sæbe i, som jeg skulle drikke. Du drak. Jeg sagde ikke, du skulle. Prøv så. Skal jeg lige lave 1,5? Bare det er så... Ej, du bollede.
flytter. Prøv da. Flyt dig. No. Prøv da. Jeg er nummer. Stop. Okay. Luke, stop. Stop. Jeg gider ikke. Hvad fanden er Luke? Dig. Ej, hvor er du høj. Lampen. Nej. Kan du? Så prøv derop. Du holder den lige, så det var bare flips. Ej. Kom nu. Du skal jo ikke holde den der. Du skal stå sådan her. Kan vi ikke lige tage en ny, fordi så kan vi vende kameraet.